Hej, velkommen til en ny video her på kanalen. Jeg skal til Halloweenfest i morgen, og så efter det, så kan I møde mig fra 17 til 18. En time kan I være så. Kan I møde mig, og I kan få billeder, autografer, og en krammer, og håndtegner, og æver og sådan. Så kan I få en lille tur, jeg viser rundt og sådan noget. I må her og alt det. Bare I får det virkelig godt og dejligt, og tak for den første abonnent. Det er vigtigt. Jeg håber, I får stor pris for det. Og jeg har så stor pris. Jeg håber, I subscriber videre og har det mega fedt. Og får nogle gode dage. Jeg ønsker, at jeg ikke har oplevet så meget i så lang i lidt tid. Jeg har simpelthen ikke haft tid. Og den her telefon, jeg filmer med, den har ikke været synlig. Det lyder sådan svært på mig. Den kan jo... Ja. Jeg vil bare sige tak for den første abonnent, og de er mega glade, og jeg elsker det. Husk, der er meetup i morgen fra 17 til 18, og I kan møde mig på Sol. Hvis du går ned på Soldukvej, så kommer du ned til nummer 9. Soldukvej nummer 9, og så til venstre, der er der en legeplads. Der skal I ikke hen. I skal køre ned på Vintergækvej nummer 8. Så kører I til højre, og så til højre igen. Der er der en legeplads fra 17 til 18. Så har der meetup. Hej hej.